Hej, der er til video på kanalen. I dag der skal vi altså snakke lidt om FCK mod Atletico Madrid, som altså bliver spillet i aften. Hvad er chancen lige for FCK, de kan gå videre? Jeg vil altså sige, der er ikke nogen tvivl om, at det er en kæmpe klub, de kommer til at møde. Det er altså spillere som Griezmann, Torres, Koke, Saúl, Oblak. Ja, man kan selvfølgelig ikke vide med sikkerhed, hvem det er, de spiller med, da de måske godt kan komme til at spille med et par reservespillere. Sådan en som Diego Costa er for eksempel ikke med i truppen, men det er bare alligevel et klassemandskab og klassehold, de kommer op imod FCK. Det jeg tror, at FCK skal kunne præstere, det er helt sikkert en solid defensiv. De skal simpelthen være så up-to-date i forsvaret. Det nytter ikke noget, at de ligger og laver alle de der fejlafleveringer og ikke har overensstemmelser med hinanden dernede. Det er så vigtigt, at de er klar fra start, og de kommer godt fra start. Det allerfedeste ved FCK vil være at få et tidligt mål i kampen. Altså, en spiller som Victor Fischer er altså en X-faktor i allerhøjeste klasse, og han kan altså gøre rigtig ondt på Atletico Madrid, hvis han får det rigtige pen ind på grønsværen. Selvfølgelig fansene. Der kommer fuld hus, har jeg ladet mig fortælle. Jeg mener, FCK har skrevet på deres hjemmeside, at der er altså fuld hus til kampen. Og det er jo altså 36.000, eller hvor meget der nu kan være inde på Telia Parken. Ellers så bare, FCK skal bare stå sammen som et hold. Atletico Madrid er utrolig stærke defensivt, det kan der slet ikke være nogen tvivl om, så de skal være tålmodige, FCK. Spil som et hold, lad være med at lave alle de små fejl, de laver i Superligaen, for det er der ikke råd til mod et hold som Atletico Madrid, fordi det straffer de bare. Atletico Madrid er altså kommet bedre med i den spanske liga, så jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvordan de stiller op, og hvordan de prioriterer den her kamp, fordi får de et... Ja, jeg vil ikke engang sige, at det er et dårligt udgangspunkt, hvis de får en 0-0 eller en 1-1. Så kunne de måske godt stille med nogle reservespillere i dag, og så stadigvæk ja, gå videre, hvis de får en 0-0 eller en 1-1, og så måske bare stille med lidt stærkere i den anden kamp. Eller i returopgøret hedder det jo. Jeg håber selvfølgelig ikke, at de vinder, at det skal komme ned. Og ja, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk godt, der kan ligge en lille overraskelse at vente her på FCK. De kender hinanden godt, og jeg ved godt, at de har ikke spillet up to date, optimalt i den her sæson, det har de ikke. Men de har altså fået Victor Fischer ind som en X-faktor, og selvfølgelig også Robert Skov. Men vi ser bare, at Victor Fischer har så meget kvalitet, og han har så meget gejst og energi, og hele parken bliver løftet af ham. Det er jeg ret sikker på, om man ikke også parken kan løfte ham. Så alt i alt, så har de selvfølgelig en chance i FCK, men der er ikke nogen tvivl om, at de skal spille rigtig, rigtig, rigtig godt, hvis de skal have en chance for at vinde. Og inden vi lige lukker videoen ned, så synes jeg lige, I skal have et tilbageblik med Marcus Albecks mål mod Manchester United og Claudemirs mål mod Barcelona. Bare lige for lige at minde jer om, at det er faktisk ikke umuligt at vinde over en af de store. Tak fordi I så med.